sprit af to gange. Og med steril handske. Får patient til at slappe af. Og mærker, at knæskallen er løs. Og så stikker man ind i det øverste landrette hjørne. Kommer prik. Sådan. Ind under knæskallen og ud igen. Det gør ondt, når man går igennem huden og igennem synovialis.